Kom over mod dig. Han er tæt på mig. Kom over til dig, bro. Ja, jeg ser en. Vi skal overflække ham. Fik en til. Der er en i mit hus. Du kan nå at rest mig, hvis du er hurtig. Hvis du vil. Jeg er snart i dækning. Please, hvis du kan. Kom ind i det her hus, jeg er i. Der er nogen, der er lige derude, så pas på. Skynd dig ind og luk døren. Luk døren, luk døren. Det er ikke dig der, vel? Jo, det er mig, det er mig. Nej! Nej, lol! Oh my god. Fuck sake, bro. God damn it. Oh my god. Jeg gik bare i panik, mand. Jeg følte, jeg kunne se det der blå logo.